Halløj, Mads Peter. Jamen, jeg vil fortælle lidt om globalisering og internationaliseringens overgang til globaliseringen. Og jeg vil komme ind på nogle følgende problemstillinger, som er, at jeg vil redegøre for noget globaliseringsbegreb og noget internationaliseringsbegreb. Så vil jeg analysere, hvad konsekvenserne er af globaliseringen. Og så skal jeg ind og diskutere først omkring, hvorvidt globalisering er et fænomen i vores moderne verden, og dernæst om globaliseringen er godt eller om det er dårligt for vores samfund. I anledning har jeg taget det her smukke billede af en bro, som skal symbolisere globaliseringen, som jeg fortæller om. Globalisering den handler om den her form for vekselvirkning eller udveksling mellem verdensdele, altså et slags globalt samfund af kultur og økonomi, så det bliver til den her slags homogene samfund, hvor at vi deler økonomi og vi deler den samme kultur, og der de her landegrænser forsvinder og sådan noget. Mens internationaliseringen i modsætning, eller ikke helt i modsætning, men kan ses som, at man arbejder sammen i modsætning til, at man bliver til en større enhed, så arbejder man sammen med andre lande for, at man kan fremme sin egen økonomi for eksempel, og styrke samarbejdet på tværs af grænser, men også styrke sit eget land, og dermed blive måske enten mere magtfuld eller mere i stand til at kunne udrette større ting. Drivkræfter, der har ført til internationalisering og globalisering, det er især den her teknologiske drivkraft, som har udviklet sig virkelig drastisk i de seneste år, og også i årene omkring overgangen til globalisering. Og det er jo alt med for eksempel forbedrede transportmuligheder og forbedret kommunikation, og inden under det også det, at det bliver billigere, og derfor bliver handel også meget mere attraktivt. Af en konsekvens af globaliseringen, så er der også mange andre konsekvenser af globaliseringen. For eksempel mener mange, at velfærdsstaten er i stor fare for at blive udryddet, kan man sige, på grund af det her globalisering. Og det er fordi, at sådan helt fundamentalt, så globalisering i sig selv, der handler det meget om den her konkurrenceevne. Så der er lidt en liberalistisk diskurs på spil, hvor der modsat inden for velfærdsstaten er en mere socialistisk diskurs på spil, med at man skal tage hånd om de fattige og dem, der har det hårdt, hvilket man ikke gør på samme måde i et liberalt samfund, hvor man skal kunne tage hånd om sig selv, og det er dem, der er bedst til at yde og bedst til at gøre de ting, de er gode til, der får guldet. Man kan på den måde sige, at velfærdsstaten altså er i fare for at blive udryddet. Og det her globaliseringsræs, hvor det handler om at være den bedste og konkurrere, så opstår der også mange nye handelsruter på grund af globaliseringens lidt mere diffuse grænser, med at grænserne lidt forsvinder, og det bliver lettere at handle med andre lande. Og det kan også have nogle konsekvenser, som man ser i for eksempel bilag 1 og i bilag 4, hvor bilag 1 handler om Europas opvækst som magthavere, med at de begynder ud fra at have et slags monopol på forskellige steder ved at have kolonialiseret for eksempel Sydafrika og Indien, og på grund af det her, så står de på rigtig mange handelsvarer,
Og når man har rigtig mange handelsvarer, så står man på rigtig meget økonomi inden for verden. Og det er her, hvor globaliseringen lidt har nogle svagheder. For på grund af den her øhm, lettere handel, så, men også konkurrence, så betyder det, at dem, der ligesom handler bedst, også får det bedste udbytte. Blandt andet kan man se et helt absurd eksempel i bilag 2, hvor der er en, der fortæller om en krydderihandel, som skal transporteres fra Indien og til et sted i Europa. Jeg kan ikke lige huske hvor. Det er ikke så vigtigt. Men pointen er, at det her krydderi, det simpelthen skal transporteres igennem så mange forskellige steder, hvor der skal betales told, og hvor der er kæmpe risici for, at der sker noget med varen. Og alt det her, det gør, at det simpelthen er besværligt at handle, fordi alle de vil gerne have noget ud af den her handel, og på den måde så har det her sådan konkurrenceræs gjort, at alle vil have et stykke af kagen. Det handler lige pludselig om at være den bedste, og det minder ikke lige så meget om globalisering længere, men nærmere en slags imperialisme samt internationalisering, hvor man måske samarbejder eller bruger andre til selv at få mere magt. Og også, altså, for eksempel i bilag 3 ser jeg et billede, som jeg lige finder frem til dig herinde. Bum. 3, 2, 1 nu. Hvor man ser et billede af det britiske imperium i 1866, hvor man ser en masse forskellige kulturer herude i siderne, hvis du kigger på min mus her, og den anden side, I kan ikke helt se det. Og så her i midten er der en britisk overmand, der simpelthen sidder på selve verden, som er det her symbol på, at han simpelthen sidder på magten. Og så kan man på selve kortet se alle de her skibsruter, handelsruter. Og oppe i toppen har de et lille ordspil, som er ret sjovt, fordi de siger Freedom, Fraternity og Federation, som er sådan et kægt lille ordspil på det franske liberté, égalité, fraternité, som betyder lighed, frihed, lighed og broderskab. Mens det her på kortet betyder frihed, broderskab og føderation, hvor man lidt kan se det her skift i fokus. Tilbage til billedet igen. Men selvom det her nu var i 1866, så lever vi selvfølgelig i et mere moderne samfund, hvor man i højere grad kan diskutere om det er reelt, det her globaliseringsbegreb, om det overhovedet er et fænomen i vores verden. Og der er der mange, der snakker om, at der er den her nødvendighedslogik, som man kalder det, og hvilket betyder, at fordi medierne omtaler globaliseringen i høj grad, så må det også være et fænomen, som hører hjemme i vores verden, hvilket er en fundamental logikfejl, og det er derfor, at det skal diskuteres i større omfang. Hvis jeg skulle svare på, om globalisering er et reelt fænomen i vores moderne verden, så vil jeg nok svare, at det ikke er i så høj grad, som det bliver omtalt. Jeg vil nok være det, man kalder en skeptiker inden for globaliseringsskolerne, fordi i det, at man i verdenssamfundet taler om de her store magter, det synes jeg er i sig selv en stor kontrast til globaliseringsbegrebet. Kort tid tilbage, så vil jeg lige hurtigt gå videre til spørgsmålet om globaliseret så er godt eller dårligt for vores samfund. Og man kan hurtigt sige, at altså, globaliseringen i sig selv er dårligt for i hvert fald velfærdssamfundet, fordi det fundamentalt står som kontrast til det. Og hvis man ser på det her bilag 7, som vi har hernede, så kan vi se en lille tabel, hvor man kan se nogle lande her,
vandret og sådan nogle årstal, nej, nogle landlodret og nogle årstal vandret, hvor man kan se, at der er, øh, altså den her globalisering, det her man har snakket om, der er meget globalisering, og man kan se, at det faktisk har steget rigtig meget, de her sociale udgifter, som bilag 5 siger, er et tegn på, at folket faktisk er bange for globaliseringen, fordi det kan skade vores velfærdssamfund, og derfor begynder folk at interessere sig mere for velfærdssamfundet. Men det kan selvfølgelig også være, at det bare er fordi, der har været en ændring i i de pågældende landes BNP. En anden spændende lille observation, det er, at for eksempel USA, som er her øverst i tabellen, og Sverige og Danmark, der er nederst, der er kæmpe forskel på, hvor meget velfærdsudgifter de har i procent. Og noget sjovt ved det er, at dem, der spiller en større rolle, sådan både under imperialismen og også den her globalisering, er især USA og Storbritannien, som sjovt nok også har meget mindre procent velfærdsudgifter. Til sidst bliver der også omtalt i bilag 6, det her med, at den bedre kommunikation og transportmuligheder gør, at samfundene altså ikke nødvendigvis bliver homogene, men i hvert fald lærer fra andre samfund, og derfor kan sammenligne sig selv med dem og måske forbedre deres levestandard. For eksempel var der et eksempel med Japan, som igennem internettet og igennem deres egen udrejse til omverdenen kunne se, hvordan andre samfund levede, og dermed kunne de simpelthen være med til at ændre deres samfund og forbedre deres vilkår. Men det kan faktisk også have den modsatte effekt, fordi vi er blevet så europæiseret og amerikaniseret. Så derfor, hvis vi skal blive til et homogent og globaliseret samfund, vil det betyde, at alle skal blive på samme måde, som vi er. Og det kan man se mange eksempler på, at det har været en kæmpe ulempe. For eksempel, når vi ser på lande, der er minoriteter, så os som majoriteter i Vesten, vi anser, at de har nogle ringere levevilkår, end vi har, og vi vil derfor gerne intervenere. Men det kan være, at de slet ikke synes, det er nødvendigt, og dermed skaber vi større konflikter, og dermed dårligere samarbejde og ikke en globaliseret verden.